Ej, et vejr at stå op til, Aarhus. Ej, pæn baggrund det her. Godmorgen, Anna, og rigtig mange gange velkommen til endnu en vlog, og en vlog fra Aarhus, og en vlog, hvor vi er glade, og det er lørdag, og der er pisse godt vejr udenfor. Klokken er kun 9:30, og vi er stået tidligere i dag for at få noget ud af dagen. Det skal man jo huske at gøre nogle gange. Vi sover først klokken 3, at det er ikke så godt. Vi kan godt holde til det, føler jeg. Lige nu har Bedine været ude at lave en kop kaffe til os hver. Så skal vi egentlig bare sidde og hygge lidt med den. Der er stadig flag på bordet, fra jeg kom hjem til Aarhus i går, som om jeg har været væk i 40.000 timer. Men i dag er det lørdag, og det der skal ske i dag, det er, at vi faktisk bare tager dagen, som den kommer. Det eneste, vi lidt har snakket om, vi skal, det er at rikke en kop kaffe to go, fordi der er sol over Aarhus. Smilets by. Ellers så skal vi bare hygge og se, hvad der sker. Og det håber jeg, at I vil være med til. Nu skal jeg op og smage på kaffen. Bedine begynder at lave sådan nogle træningsøvelser hver morgen kl. 10, hvor hun får pisseondt i hele kroppen. Men det er jo kun godt, kan man sige. Er der mælk i far? Ej, hvis det bliver, så bliver jeg ked af det. Men det er ikke vanvittigt. Nej, det kan vi sgu da godt tåle. Skål i kaffe for morgenstund, og den her kop, den er så nice. I love it a lot. Vi har godt nok morgenansigter lige nu. Se lidt view, vi har også. Det er pænt. Ej, der er faktisk vildt flot. Pæn her fra morgenen, det er alle. Man er faktisk smukkest, lige når man vågner. Det er man, og det er det, man skal huske. Ja. Fordi det er sådan, man ser ud. Det er rigtigt. Det er om morgenen. Ja, det er rigtigt. Ens indre ægte jeg. Det er rigtigt. Ses, vi drikker morgenkaffe. Juhu! Så vi skulle i gang fra morgenstunden. Hvad er det, en app, du har købt? Hun har købt en app, hvor hver dag, så skal hun gøre noget kl. 10. 5 gange om ugen skal hun træne. Og jeg kan sidde her og nyde godt af min kaffe imens. Så går det sgu helt amok dernede. Ha! Så blev klokken 10:30, og nu er vi ved at gøre os klar. Er den 10:30? Ja, det var galt. Ej, det fattede jeg ikke lige der. Nej, der blev jeg sur. Ja, nå, vi skal til at gøre os klar nu, og jeg har taget min make-up med hjemme fra København. Vi ved stadig ikke helt, hvad planen er i dag, men vi hygger bare. Vi har lige fundet ud af, at det blæser ret meget i dag, hvilket ikke er livets optur. Hvis der er noget, jeg er dårlig til her i livet, så er det at vaske mine make-up-børster. Og de bliver så ulækre. Må man have lov, eller må man have lov? Det må man jo faktisk fuldstændig selv om. Ja. Nå, vi lægger bare make-up egentlig. Det er det, der sker. Ej, vi flager stadig. Det gør vi indtil Tatuta tager hjem. Så blev man et nyt human being. Jeg har fået make-up on. Det gør altså alt for ens ansigt. Jeg har altså fået langt hår, og jeg siger det tit, men det har jeg. Og der er ikke nogen, der kan sige mig imod, fordi det passer. Nu er vi klar til dagens bedrifter. Jeg er sgu blevet grøn i dagens anledning, og jeg har fået solbriller på, fordi at der er rigtig dejligt vejr i dag. Man skal jo ikke have solen i øjnene. Så skal vi snart til afsted. Har du taget jakke på? Vi har aftalt, at vi tager ned på Altura. Det er sådan en café, hvor de sælger kaffe. Der skal vi ned og have en iskaffe. Det er den, jeg har fået med Katrine Fisker før. Hun har vist mig den, og den er så god. Og så skal vi i brusen på vejen og blande en salat til morgenmad. Det er det, vi skal, så sætter vi os ud i solen et eller andet sted, fordi at solen er begyndt at varme. Det er så rart. Så det er det, vi gør nu. Så jeg skal have en jakke på. Og så skal jeg have min nye bag. Hvis I ikke har set den her, så kig min seneste blog, som jeg lavede ud inden den her, fordi der åbner jeg den, og jeg blev glad. Den her? Ja. Er det sejt, eller er det sejt derude? Se dog. Ej, jeg vil bede om det her lys til dagligt på min dag. Det er fucking pænt, mand. Jeg har taget Tæppe Larsen med. Nå, skal vi gå? Ja, hej med jer. Let's go. Let's go. Wow. Hold mund. Oh, sur på mig. Nej. Ej, jeg skal huske at aflevere de her. Jeg skal aflevere nøglerne til Sears Town. Nu går vi. Jeg gider ikke tale mere, hej. Jeg får alligevel aldrig noget svært tilbage, nemlig. Der står inde på vejr-appen, at det skal føles som minus 9 grader i dag. Så er vi kommet til brulle for at blande en lille salat. Ej, hvor er der dejligt. Solen den varmer, og jeg kan lide det. Min søster har arbejdet her. Jeg har godt spist kokosnødder. Føj, der stinker af sure gamle ting. Klokken er blevet 11:30, og vi er sgu lidt sultne. I'm savage. Classy, sushi, ready. Ej, det her. Så lækkert det her. Hej, hej. Mmm, guf. Ej, ja, de er pæne. Ej, jeg vil have. Nej. Nej. Det er da også et sted at stille os. Ja. Hallo. Så er vi her. Jeg skal have en varm kaffe nu. Ja, fordi det vil have en varm kaffe, fordi der er koldt. Tak. Ej, hvor lækkert. Jeg giver den her. Nej, du gør ikke. Nej, det skal du ikke. Det er en lille følelsesgave. Jeg har også noget andet, men du får den her mig. Ej, tak. Så er der tid til hygge. Hvor lækker man har lov at være. Se, hvor blæst. Jeg ved ikke engang, om I kan høre, hvad vi siger, for det blæver der. Skål i Alturas verdens bedste kaffe i graven lige her. Og det er brug daily. Mm.
Den Nej. Går lige i ganen. Den har jeg så god. Hun har fået en kærlighed til soltørrede tomater. Jeg bliver lykkelig af at spise en. Hun bliver lykkelig af dem simpelthen. Møj, de smager ting. Ja, farvel. Det er fandme en god salat, vi har blandet Katrine. Vi har rykket os over på en bænk lige over for, hvor vi spiste, fordi nu får vi sol direkte i snotkagen. Vi sidder her nu. Og det er dejligt. Nu skal vi ind og have en kop kaffe mere. Vi er kaffetørstige, og den varmer os lidt i sjælen, når der er så koldt. Så har vi fået en lille kaffe. Jeg har fået en latte på havremælk, og hvad har du fået, en cappuccino? En cappuccino på havremælk. Og vi elsker vores mundbind højere end jer. Ja. Vi har fundet et rart sted. Ej, sol og læ og sol og læ. Åh, ja. Ej, der er sommer her. Nej. Ja. Så er vi sgu i Føtex, og vi har taget en pomelo. Der lugter lidt af lort hernede. Ja, der lugter af brutter. Ej, dengang var jeg boede ved åen sammen med Emma, der var det altid herinde, jeg handlede. Det er sjovt. Jeg kunne spise dem her hele året rundt. Og hvor værdien er nu gået hen? Nå, hun er lige der. Hvad skal du have? Mangler du ikke stearinlys? Jo, det gør jeg. Godt, du er her. Ej, søde New Year's Eve. Og så næste år. Nej, det er jo. Altså, jeg ligner en, der har hentehår på hovedet. Det har du også hentehande. Så du ikke sådan noget her godt? Jo, espresso. Det er fra Starbucks. Men den er godt nok lille i forhold til den her samme pris. Vi var egentlig faktisk på vej hjem, men nu har vi taget et stop ved Bill's Coffee, fordi der arbejder Ralle. Og Ralle, det er ham, der har en hund, der hedder Bo. Så nu kommer han ud og siger goddag til os. Der har vi ham. Goddag. Bo. Hej, Bo. Pæn trøje. Pæn trøje. Bill's Coffee. Ja. Kommer fra kaffe. Vi har i hvert fald fået dagens luft nu. Er det en, hun lige ved at tisse i sin buks? Jeg kan slet ikke tænke. Nu tror jeg, at vi skal have en lille kop kaffe og en pomelo. Vi købte ikke andet, vel? Nej. Skal vi bare hygge lidt og slappe lidt af? Nå, hej Julle. Hej Mus. Hej Skat. Hvad så? Jeg vil se din blog. Nej, jeg elsker dig. Fuck, det er en sød og sjov og kæner video. Hej. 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 Så se, hvem der er kommet her. Hej. Hej venner. Hej. Det er min søster, hvis nogen skulle være i tvivl om det. Er der nogen, der er det? Det kunne være, der er nogen, der ser med for første gang lige nu i den her video. Hej til alle jer, der ser med for første gang lige nu i den her video. Og velkommen til Sannas kanal. Jeg ikke kalde mig det her. Venner, hun har alle dage kaldt mig Sanna, og jeg ved ikke hvorfor. Nej. Nå, men du vil ikke have en kaffe. Jeg har ikke noget andet end at drikke kaffe hele dag. Det har vi da heller ikke. Du har sgu mørke øjenbryn. Ja, det har jeg altid haft i hele mit liv. Det har du. Ses. Hej hej. Nu sidder vi her og spiller 500. Skål! And I'm the winning one. Nej, jeg vinder. Du har 15, og jeg har 120. Så hvem vinder? Nå, se, det var hyggeligt. Det siger jeg altid. Vi har lige besluttet os for at drikke en lille øl senere, fordi det må man gerne, når det er lørdag. Og når man er i Aarhus. Så det skal vi. Så vi køber 2 6-packs. Ny status herfra. Jeg har lige snakket med Alex, min gode ven, som også bor her i Aarhus. Og aftalt med ham, at vi skal ud og gå en tur her lige om lidt. Så skal vi have en lille øl med i hånden og hygge med den. Jeg skal lige på toilet først, for ellers så tisser jeg på vejen, og det går ikke. Og det vil jeg ikke være med til. Vel, Alex Guldmand? Nu opdaterer jeg nemlig jer, det er det, jeg gør. Helvede er det, der foregår. Der er kø på toget. Kø. Jeg bliver tit pissebange. Hold da op en kameltoe. Ja. Man får tit cameltoe i sådan nogle bukser her. Ej, light. Jeg har så pagehår. Ja, tit. Ja, okay. Jeg har ingen læber tilbage. Jeg har fået fillers i mine læber 2 gange, og man kan ikke se det nu. Ej, jo, det kan man faktisk godt. Så er jeg på vej ned for at gå en tur med Alex. Og hvis I kan huske ham, så var det ham, der var med i den vlog, Maria og Sofie overtog, hvor vi var nede og hente plakater til Sofie og Kroge. Så det er med at følge godt med jo, for at vide ting. Så nu går vi, der er sgu langt ned fra 3. åbenbart. Okay, jeg er lidt forsinket, så nu har han skrevet, kører du københavnertid, eller? Det er sjovt. Jeg mødtes med Alex, og han skal pande med det ene. Hej Alex, det er Alex. Nå, men vi panter så, og så køber vi en beer bar. Hold op, Alex. Han brokker sig for meget. Vi er ude at gå nu med vores lille øl her, og vi vil gerne skåle til jer alle sammen, hele klubben. Er du ved at spille nu ud over det hele? Nej. Så det er bare det, der sker. Der er ret pænt lige nu, faktisk. Helt vildt. Skal I lige se himlen? Den er smuk. Hey, der er lidt lyserødt. Det kan vi sgu godt lide, hva'? Nu har vi lige sat os på godsbanen for at drikke vores lille øl på sådan en lille bank, der stod her. Det er faktisk vildt hyggeligt her, udover at der er røvkoldt, men det er der overalt i dag. Der er en hytte oppe i luften, midt i det hele. Og man skal bruge den der stige for at komme op. Det er lidt risky business, føler jeg. Men fuck, hvor hyggeligt. Der er sådan nogle huse oppe i himlen. Er der spændende derinde? Hyggeligt. Så er jeg op og se Marie og Sofies lejlighed. De har fået ting ind i den. De har fået mange ting ind i den. Ej, det er hyggeligt. Det bliver sgu flot. Altså. Det gør det. Maries værelse herinde. Ej, hva? Og så har hun fået en flot stol herover og god udsigt. Altså god udsigt. Virkelig pæn, faktisk. Og hendes nye seng med plads til ting. Det kan vi godt lide. Ja, vi kan så. Ja, det kan vi nemlig. Der bliver gjort ting og sager i dag. Ja, det gør der godt nok. Og den anden lejlighed er helt tom.
Ja. Jeg har stadig nøglerne. Dem skal I lige have. Vi får dem inden, du går. Ja, ja. Ja, og klokken er blevet 5:30. Og jeg kan ikke overskue at pakke alle de her ting ud. Men det er rart, du har fået et så stort værelse. Prøv at se alle de der ting derovre, det er mit tøj. Åh, sække. Ja. Piber. Hej blitzen op i mit fjes. Jeg er lige gået fra Maria og Sofies nye lejlighed. Den er blevet så flot. Endnu flottere, når der lige kommer ordentligt møbler ind og sådan noget, men wow, den er virkelig flot. Nu er jeg på vej hen til Netto for at mødes med Bardiner. Skal vi drikke nogle øl? Eller købe nogle øl og drikke dem senere. Så skal vi bestille noget mad også. Jeg er inde i Netto nu, og Bardiner, hun er simpelthen langsommere end alt, fordi hun lige skulle skide af. Men hun har skrevet, at hun er gået, og hun bor lige overfor, så jeg regner med, at hun er her om max 2 minutter. Jeg er ikke så god til at vlogge alene inde i supermarkedet. Ej, ostehap til en 20'er. Åh, det er så lækkert. Så kom hun endelig inden Bardiner ned i Netto. Det var faktisk meningen, at vi ville bestille noget mad, men nu har vi lige bestemt os for at spare de penge, og så lave noget, der hedder fiskewraps i stedet for, som Bardiner er verdensmester til at lave faktisk. De er så gode. Hvad skal vi bruge dem her? Det er sådan nogle her i en wrap med æg og noget spinat og noget. Det laver vi i stedet for. Kan du lægge ud for det hele indtil vi hjemme? Ja, det kan jeg. Sådan. Og så skal vi have nogle beers. Det bliver dejligt. Så er der gang i køkkenet herude. Mm. Kig på dem og duft dem og hygge med dem. Og så skal der det her i æg og fiskepenge. Rulle, rulle, Marie, rulle. Alle skal smage dem her. Nu skal vi spise mad. Jeg har 800 stearinlys lige foran snotten på mig. Det er derfor, jeg er helt lyst op i skærmen. Men klokken er blevet 8:30, og vi skal til at åbne vores første øl lige om lidt. Og det glæder vi os rigtig meget til. For jeg drikker åbenbart ikke nok øl i mit liv. Hold da op, hun giver den gas med stearinlys herinde. Og vi kan godt lide det, for jeg elsker det. Fyraften! Knap ham op. Skål! Hold da op. Tak, Donda. Donda! Klokken er 23:13, og vi sidder for en beer. Der var lækker komme. Ej, det skal du ikke sige. Nå, nej. Sig hej. Hej. Sidder du godt der? Jeg sidder dejligt. Kong i vandfald, og nu skal du drikke. Det er lort, det falder helt nu. Må jeg godt drikke den her nu? 1, 2, 3, nu! Det er altså hende og sin datter. Det er hende og sin datter. Det er fandme ikke sin datter. Sidder du der? Jeg sætter en klassiker på nu. Good morning. Hvorfor ligger du sådan? Det er sgu dagen efter i dag. Jeg fik aldrig afsluttet vloggen i går, fordi vi sad og hyggede, og så tænkte jeg, ej, nu er det for sent. Så jeg vil bare gøre det i dag i stedet for, det synes jeg bare passede lidt bedre til situationen. Klokken er blevet 12. Det er nemlig lige præcis det, den er. Vi har været vågne i 2 timer eller sådan noget. Men nu vil jeg slutte vloggen af og sige tak, fordi I så med. Jeg håber, at I kunne lide den her vlog fra Aarhus, og jeg håber, at I har det lige så dejligt, som jeg har. Hvis I nåede her til videoen, så skal I gå ned og skrive Ralle og Bo. Jeg håber, I hygger, og så ses vi bare igen i næste video. Hej hej! Yalla bye!